duel over med sjæl. Måske klart, så fik ikke den der med sig. Helenius kan brede den ud. Det skal være Sporens venstre ben. Det er det lige præcis. Det er de glemmer i den situation. Det er Robert Skov. Det er saftsus, må også godt udført. Også selvom de måske ikke gør så meget for at stille sig i vejen i Esbjerg. For... Nej. Afslutning. Nej, hvor er det godt. Lavet en gang til. Smasker den der ind i den. Smasker der Robert Skov. Og så er der i hvert fald sat punktum for Esbjergs muligheder. Men hold da op, spark til glæde. Det der lige er en drømmekasse. Fuldstændig vildt. Svipper lige op i luften. Og bang. Så ligger den i den maskerne. Nej, det er sindssygt godt spark. Den mål med stort set. Igen her. Skov. Løber ned mod Thorsen. Afslutningsmulighed igen. Skal klart sig samme sted. Og to. Robert Skov. Det er smart lavet der. Robert Skov kommer forbi Grønningen, og så er de decideret heldige Silkeborgs forsvar. Samme kamp her piller han også rigtig flot ned. Utroligt, hvad selvtidigt kan gøre det. God holdvæk, den har fået nye støvler på her. Eller andre støvler på i pausen. Det er en god bold, så det var måske meget god disposition, og så bliver han vildt. Gode kombinationer her for hjemmeholdet. Skjetlatze på tværs til Robert Skov, den bliver reddet 1-0 til Silkeborg. Og det er Robert Skov, der kommer på måltavlen for fjerde gang i den her sæson. Den afslutning her, den lige præcis kommer løs på. Ja, det er så rigtigt, det er på stor dag. Med højre benet, og så ligger den også i nette Robert Skov. Der sender den ind med sit lidt kortere højre ben, men det er nu alligevel en ganske, ganske fin afslutning. Der er nogle driblinger her, og så kommer der altså et bandespil, hvor igen er det en lykkespiller, der ikke vælger at clear. Og Johan Larsson, der snorks over her også. Jeg tror simpelthen, Herman